Kan du huske 50'erne? Med lækre amerikanerbiler, labre pin-up-piger, med kvindelige kvinder og mandige mænd. Det er ikke alle, der mener, at 50'erne er fortid. Jeg er inspireret af 1950'erne, fordi det svinger. Det er der, jeg føler mig hjemme. Maria er 29 år gammel og bor i København. Hun arbejder som sælger hos skoproducenten Lola Ramona og lever derudover et ret normalt liv som alle andre unge i Danmark. Men helt almindelig er hun alligevel ikke. 50'erne for mig, det er min livsstil. Jeg fylder mit hjem med 50'er ting, fordi det er det, jeg synes er fedt. Jeg kan super godt lide designet. Jeg ville jo gerne have, at det skulle være fuldstændig indrettet som i 50'erne. Men det er svært at finde. Rigtig svært at finde, og det er dyrt. Jeg klæder mig i det tøj. Jeg klæder mig i, fordi jeg godt kan lide designet. Jeg kan godt lide det feminine snit. Både pin-up-stilen, prikkerne, sløjferne, strutkjolerne, og man kan komme gående ned ad gaden, og folk kan sige, wow, det synes jeg er fedt. Ja. I min fritid danser jeg jitterbug. Og det er simpelthen så fedt. Og fantastisk og sjovt, og man bliver glad af det. Og det er rart bagefter, man lige har fået rørt sig på en god måde. Det er musikken, jeg faldt for. Og så kom hele livsstilen bagefter. Den første koncert, jeg var til, var det vilde Rush, altså. Det var så fedt, altså. Jeg følte mig bare hjemme med det samme. Fordi mange af os er tatoveret, så kan man bare ikke gå ud og få hvilket som helst job. Og det kan jo virkelig godt være et negativt ting ved den livsstil, vi har. Pigerne i dag er jo en del mere højt råbende, end man var dengang. Og man sætter også fyrene på plads, hvis man ikke gider finde sig i, hvad de siger. Og så drikker vi altså lige så meget som dem. Og det gjorde man altså absolut ikke i 50'erne. I hvert fald ikke i samme stil. Så jeg har det fint med at leve i 2010 lige nu.